24. december, og klokken er 11:07, og for tredje år i træk vil jeg blogge min juleaften. I år, der holder vi den herhjemme. De to sidste år har vi holdt den hos min bror, og vi skal i kirke klokken 2, så jeg må nok hellere til at komme klar, tror jeg. Så nu skal jeg lige have lagt en make-up. Ja, og så kommer vi måske at sætte en julefilm på, tror jeg. Jeg har fået en julefilm. Jeg har fået sådan en dobbelt gang. Musik i baggrunden. Okay. Yes, det var det. Ja. Så. Okay. Nu er jeg forladt med makeup. Og om 50 minutter, 55 minutter, der kører vi i kirke. Så jeg skal lige have mit tøj på. Ja. Jeg har fået min tøj på nu. Jeg har kjolen på indenunder. Det var min gatterkjole, jeg ved ikke om nogen har set den. Så jeg taget en hættetrøje over. Og så har jeg taget den her blazer på. Jeg ved ikke om nogen af jer, der kan genkende den model, den jeg havde på til nytår sidste år. Hallo? Ah, skal det. Hvad er det? Hvad er det? Måske I hen. Måske ikke hen. Jeg prøver at kisten. Hvad skal vi til nu, Daniel? Ja, klokken er 18, og danskerne er gået til bords. Vi starter med både flæskesteg og and. Vi skal have brune kartofler og almindelige kartofler og rødkål. Og så er det ellers bare at tage fris fra fadet. Ja, det er lækkert. Ja. Ja, ja. Ej, Kitty. Ved at vaske op som sædvanligt i det her hjem, hvor der ikke er opvaskemaskine, selvom vi lever i 2022. 23 lige om lidt, og vi har ikke haft opvaskemaskine siden vi var børn. Og vi har spist, vi har skrevet rapporten præcis nu. Ja, det har vi. Så var den 18. 23 i dag, var den 18. 29. Ja. Nej, det er det der fedt, der bare skal ud, og du skal ikke pisse. Det er det. Hvad fanden er det, de står? Ja, ja. Jeg kan ikke nå, Henrik. Jeg kan lige så godt. Du skal højere end mig. Sådan her. Den vej. Nej. Hvad vil så?
den anden vej. Så står den nede og Der er ikke lys nok, Sigge. Ej, der er, jo. Så må vi få nogle spots op. Kan du gå ind og hente dit spots? Så ved jeg, men så lader man have. Ej, stop. Og så sætter bøden deroppe også. Hvorfor? Vi vil have gået og taget en mandmandes. Nej, det er ikke. Jeg har to mandler her. Ja. Det var sandt. Så har jeg en til. Så snyde I alle sammen. Jeg snyder dem alle sammen. Vi kan ikke se noget. Men den sidder her og spiser. Mandlen. Eller sin ridslemand. Og herinde. Nå, det var da dejligt, hva'? Helt langt giver mig. Jeg skal lige skåle med her. Skål! Jeg elsker den sang. Det er hvad hun hedder. Kiki skal også lige spise færdig. Nej. Der er sgu da ikke nogen mandler i hele. Skål. Skål. God weekend. Så damen og mor har fået manden. Ja. Men de snyder kun deres opdrag. Nej, jeg spiser. Ej, altså. Det er højt det. Nå, men vi mødes igen i morgen formiddag. Hvad er nu? Kan jeg også få manden? Hvad er det? Ej, jeg tog dig, jeg røvede mig. Jeg kan aldrig bare. Ej, hvor var det sjovt. Er der ikke nogen, der kan gøre det, der har ikke fået sine briller i det her? Så er vi klar til parken. Det er vi, ja. Og vi er spændt på, hvordan det kommer til at gå i år. Ja, ja, ja. Godt sige. Jeg vinder hele lortet. Ja, ja. Det var det, jeg sagde. Nul pakker. Så er det din tur. Det er mig, der er her. Ja. Ja, for satan da også. Nej. Nå, du har sendt mor her. Ej, den skal jeg bruge. Jamen, den skal jeg bruge. Det er det, jeg gør. Ja, det var for munden. Det er ikke nogen pakker. Så sidder man ved siden af det. Der laver du også. Der laver du også lige tre. Det har jeg aldrig gjort. Kom, du smager mig. Jeg bader ikke min fikser her. Nu skal jeg vise dig, hvad man gør. Jeg gider kræftedeme ikke mere. Hvad siger jeg? Så hugger hun sgu også. Okay, tak. Nej, det gider jeg kræftedeme ikke. Det er ikke den eneste pakke. Oh, du lyder ligesom blak ballade. Nej. Det synes jeg faktisk, det er nu røg der to pakker. Det var faktisk ikke det, der var meningen her. Nej, der kan da ikke være med, at der er blevet tilbage. Nå, der er blevet tilbage. Er det en pakke? Er det en pakke? Åh, kan tage den. Jo. Prøv at se, hvor nogen kan stå. Ja, den kan vi ikke lide. Ja, det kan vi ikke. Ja, det er den, jeg har købt. Nej, det er den, der er lys. Det er den morske, der ligger derovre. Den lader vi at pakke op nu. Det er fordi, at du har haft det. Nu vil jeg klare. Ja. Det er aftens højdepunkt for os barnlige sjæle. Det har du lavet derinde. Du var også derovre. Jeg prøver lige at filme det. Men vi har, så skal vi have spillet kaffe over det hele. Ja, jeg filmer med min våde telefon. Og man er med at filme med sin helt våde telefon. Vi tager billeder. Det er du, der går din hånd. Ja, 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 ja
Hej venner, det er slut på juleaftenvloggen. Jeg tror lige, jeg får lov til lige at nå at lægge den her op, inden det bliver nytår. Men jeg håber, I alle sammen har en rigtig dejlig jul. Nu er vi dog snart i 2023. Så jeg håber også, at I får et rigtig dejligt nytår i morgen. Der kommer lige gavehaul ud, så vi kan bruge dagen på at se på. Så vi kan bruge dagen til at se, hvis I går og venter jer spændt eller noget. Og så håber jeg bare, at I havde en god fin med stærk. Og så ses vi i 2023.